God service fra starten. Ryokan i Hakone. Okay. Og Jiteren også. Okay. Husk skoen af. Husk skoen af, ikke? Ja, husk skoen af. Jeg går lige rundt bare til. Ja, det er grøn. Der står grøn til her. Stue her. Stue. Min tøj. Så ja, det er det der badeværelse. Så godt, ja. Vi har hotel. Vi har flot udsigt. Udsigt til bilen. Udsigt til parkeringspladsen. Shit. Er det ham alle? Gerningsmand. Jeg har lige lavet den her rist. Nej! Hvad om jeg? Du kan smide bare den her volley der. Kasper, hvad er den volley? Og jeg har det på film. Ja, film. Jeg er aldrig gerningsmand. Det er der, det er late fix. Det skal male. Det skal males. Var det røjs eller hvad? Det er min, men han gitter den bare jo. Ja. Nå, vi skal teste velkomstkage. Ja. Mochi, jeg ved ikke, hvad det er. Er det mochi? Nej, jeg tror ikke. Så fandt vi lige den her starterkit. Nå, vi prøver lige. Okay. Er du klar? Ja. Og det er soybean. Jeg var skoner. Er det den i midten eller hvad? Jeg prøver lige. Jeg er bare på det kolde, at de spreder på mig. Man kan bare... Nå, hvad giver du en røg? En suachi. Okay, 8. Okay. Det er varmt, men det bliver koldt. Undskyld, hvad laver I? Det føles faktisk dejligt. Hvad laver I? Hvad laver I? Hvad laver I? Fuck, man, what? What? Ja, det spurgte ikke. Jeg så det spurgte ikke. Hvad for noget? Jeg er ikke færdig med at springe i røven. Ja, du kan stoppe det. Hvordan gør det? Stop mig, virkelig. Hvad er det ikke færdigt? Du skal stoppe dig selv, jo. I dag spiser vi yakiniku, grilled meat. Her har vi lidt wagyu, forskellige cuts, grillmeister mang, hiboy, matingui. Hej. Gas. Det er bare fantastisk. Og de skulle være fars søn. Hvad? Jeg tager en kode, det her. Dejligt kommer. Ikke at det bliver varmt, og så sidder den. Skålbær. Ja, her, hvem skal jeg kylling? Du kommer, jeg giver dig. Nej, du skal gøre sådan lidt til mig. Og du skal ned.
Så du skulle samle på bordet, eller? Det tror jeg, hvor der aldrig har været i onsen før. Ikke så langt, de gør. Jeg så, hvorfor lige du det, der sagde fisk på? Lyser. Fødderne med os, eller hvad? Nej, ikke så bare. Drengene har lige haft sin første onsen experience. Hvordan har det været? Good, relax. Det var sgu varmt, men det var rart, du ved, mange dage man har gået, og hele tiden var mange mennesker, rundt om mange mennesker, og sådan. Men her, det var stille, koblet fra, man kunne høre regnen, man kunne se skoven og træerne. Så, my god, good relax. Kan du lige forklare, hvad viewsene, hvad onsen det er? Onsen, et varmt udendørsbad. Der findes også indendørs. Vi prøvede lige begge dele, men udendørs, det var bedst. Okay. Din onsen-oplevelse, lad mig høre den. Det er sgu dejligt nok, men Dejligt relax. Kommer der nu, men jeg slapper bare fuldstændig af, men tænker ikke på noget. Men det kunne bedst lige udendørs, fordi det var lidt nemmere at trække vejret. Den indendørs, det er sådan mere lukket, og så luften, den cirkulerer bare rundt den. Så det er thumbs up, eller hvad? Ja, det er det. Det er en anbefaling til folk, der ikke har prøvet det før. Vi skal prøve. Nu med dig. Jeg kunne også godt lide det. Det er min anden gang, men første gang, hvor det er sådan rigtig onsen. Hvor det er vand, der varmer op fra varme kilder her i nærheden. Vi kunne desværre ikke filme inde i badet, så i stedet må I nøjes med et WWE-segment, der kommer nu. Jeg savler ikke. Undertaker, you can't see me. Early the next morning. Jamen, goddag, morning. Good morning, sunshine. Morning. Hvad er det, vi skal i dag? Jeg skal op til at bestige Mount Fuji. Hvorfor laver han det der ansigt? Jeg skal op til Mount Fuji. Jeg skal lige se, hvad den kan. Okay. Vi starter altid dagen ud med en smoothie. De her, det de sælger i 7-Eleven, det er jo frisk bær her fra Kona af. Deroppe, der er bærene. Dem går de plukket ned hver dag, frisk fra morgenstunden af. Der er et hold på 10 mennesker, der kommer ned om natten. De arbejder i mørke for at plukke de der bær. Og så vasker de dem her ned om morgenen og putter dem i køen. Og så er de klar til, når kunderne de kommer hver eneste morgen og skal drikke ligesom os to. Det er så kaffe latte. Og det kommer jo så fra inde i vulkanen deroppe. Der er en vulkan lige deroppe. Og der finder vi så de her kaffe latte stykker her. Good. お出口は左側となります。桟橋内は左側通行の står hovedet, jeg kan ikke se skibet. 東京大港まで Jo. Vi er herude ved Mount Fuji vand. Bedre kendt som Shinchikawa vand. Vi vil lige se de smukke omgivelser her. Prøv lige se igen.
Fuji siger du. Nå, der. Er det ikke den her hele hen? Hvad sagde I? Er det den hele hen, eller hvad? Jeg var der i går. Altså, er det den der helt derhen? Ja, helt derhen. Kan du se, hvor skyerne er blokeret? Ja. Det er der. Det er der, vi skal op. Vi skal op og fodre inderne der. Så lad os lige gå derhen i går. Update. Vi er på vej op mod Owakudani, hvor der kommer vulkanske gasser op af jorden. Jeg er ikke sikker på, om de her to kan sidde i samme bås. Nej, men det er ikke godt, mand. Det er ikke godt. Os to, jeg tror, det er vi må tage... Os to, det er max grænsen på den der. Meget røg. Ingen problem. Så de to store bygmandsvammer. Vi må se. Check this flow, check this floor, check this roadway. Har gået af. Lidt row, way, wow. Lidt row, lidt row. Wing, no, ding, no. 3 år med ham der. Okay, skal vi optage med dem her? Jeg troede jo sådan, det var, jeg havde forestillet mig, det var bare os alene 4 mand, og så kunne vi optage her. Men der er mange mennesker, så man skal være lidt mere diskret, når man filmer her. Jo, og vi er sammen med anden, og så se, Røg han prøver at holde stiv der. Hvor man kan se noget. Glasset, det er bare sådan. Det er ikke, det er lidt utydeligt, du ved. Nej, kan du lige gå ud af resten af det? På det vinduesvæsken, jeg smed. Update. Vi er nu nået til Owakudani Station. Bag mig kan I se gasser fra et vulkansk krater. So it's okay. Good. Hvad smager den, Røge? Meget godt. Meget godt. Smager den af vulkan, eller hvad? Det drupper lidt. Shit. When you see you in this club. When you see us in this club. Det blæser. Warphead. Direkte til... Oh shit. Den her tur, den trænger lige til at gå ind i noget varmt mad. Jo. Nøj. Ja, æg og bjerg. Jo. Lige nu er de andre inde og købe nogle æg. Nogle sorte æg. The black eggs, the black boiled eggs fra souvenirbutikken. Det blev lavet af lava. Og så er det stået der og stoknet. Ja, vi er klar til at prøve det. Vi skal lige se, hvordan det er. Det bliver godt. Og lige nu, det er meget koldt heroppe. De andre drenge, de har nok taget for lidt tøj på. De fryser. Så heldigvis har jeg en jakke på. Godt. Det er koldt heroppe. Nu. Sandhedens time. Udover at være kendt for sin vulkanske krater, Maja, jeg har lige fanget dem her. så er Owakudani også kendt for sine sorte æg. Jeg har lige fanget den her. Som er blevet kogt ved i svovl og vulkansk varme. Og det siges, at hvis man spiser sådan en her, så løber man 7 år mere. Jeg så lad mig give mig 30 dem der. Han har brug for det.
Med den der 60-årige krop der. Men så bliver han bare ældre og ældre, jo. Jamen nej, som lever mere, så trækker du bare det fra. Så i stedet for 60 år til 53 år. Jeg forstår den ikke. Jeg forstår den ikke. You don't understand. Det er bare skænd. Nå, det er bare sådan, der er sort kun jo. Ja, det er bare... Nå, jeg troede hele ægget var sort også. Ja, det er fordi brændt. Det tror jeg også. Nå, det er ligesom min blodkog, det er derhjemme, når jeg spiser det med gum og sådan der. Har du så gum med? Det vil sige, jeg har kom on now, dog. Fucking langt til at skralde. Ja, jeg skal optage. Det er mig, der kommer der Gio. Jamen, min søn, han fik posen som den første. Oh shit, det mangler et stykke. Se det ikke. Jeg vil have Ja, jeg går til der. Jeg vil have Sådan ægget ser ud, når man Det er skralder. helt kritisk. Kan man få en ekspert til hjælpe en, eller hvad? Det er tårligt. Se, det er når man ikke spiser æg ofte. Så ser det sådan noget... Min, den er flot til alle. Det er 30 års ekspertise der. Jeg vil have æg. Med gum og mække. Så vi kan godt tage en halv bid, eller hvad? Jo, halv. En halv bid. Jo. Okay. 50%, 50%. 50%. Ja, det er så. Lige pludselig er blodkort nede. Det var min mening. Jeg vil salt og peber. Kan I mærke det? 3,5 år der. Hvorfor laver du den der? Det var bare noget, det fyrer af. Nu har vi spist det æg. Nu kan vi løbe 7 år længere. Nu er jeg kun 23 år, mand. Jeg er kun 23 år nu. Chance. 来至途中将穿越130米山山，下降到草堂山站。暂时， Fuck, det 前 trykker 方你可 min. 以看到连绵的群山，这些山脉将整个箱根环绕在内。如果天气绝佳， Hey, der er I kan få footbath her. I kan få footbath her. Hvor er hun henne? Hvad, hvor er hun henne? Når du så får fod lige ned. Remember to drink your cola. Hvad hedder den? Jeg tror bare, det er is. Is med matcha. Is med spaghetti matcha. Okay, vi har fået en is med... Der er en is inde i, og så bliver den Og så dækket med matcha. Spaghetti matcha Noget spaghetti. sølvkrummel her. Ja, sølvkrummel. Det matcher min farve, så vi er klar til at gå i krig. Så Det er prøv- planen, der ikke kan vente der. Lad os gøre det. Okay. Jo. Høj. Jo. Det er ikke lige, Min hjerne, den er kold. det er ikke lige min kop te. Det er okay. Den kan spises. Tænk, hvis det er rich matcha der her. Jeg synes allerede, det er rich nok, mand. Det er så, du spiller her, ikke? Hvad er med sidste? Den er kold, mand. Jeg kan ikke spise det der matcha. For det? Kraftigt. Tag nu. Matchaen i sig selv er godt. Hold kraftigt, mand. Alt for meget. Men jeg synes, Lars, jeg kan lide. Jeg skal lige rulle lidt med øjnene. Hun sagde... Nej, hvad sagde hun? Kan du ikke sangen, eller hvad? Fuck, jeg har fucking ikke lavet det skid. Ved du, hvad hun sagde? Hun sagde, tag bukserne af. What the fuck? Du skal også give mig skid.
Meget smukt udsigt her. Ja. Her er det shrine. Hvilken shrine? Det jeg godt kan lide ved Japan, ikke? Kom med her og se, nu gå ind på hotellet, ikke? Jeg siger ingenting, men de siger noget til mig først, okay? Se hvor venlige og flinke de er. Jeg siger ikke noget til dem, jeg holder min mund, og så skal vi se hvor søde og rare de her japanere er. I bruger for penge, ikke? Så tager jeg bare derfra. Nej, det gør I spændende ikke. Så venlige er de her japanere. Når I bruger for penge, så tager jeg bare lige et par mønter. Ja. Og det her, det er noget som de hjælper dem der har brug for det. Det er vores hotel, og jeg kan se, at der allerede er en dame hen ved døren. Og vi går bare forbi hende, og vi siger ingenting. Men hun hilser på os, okay? Ja, 2 sekunder. Og grund til, at han lige trækker den lidt ud, det er fordi, at han står med en fucking smøg og venter på, at den er færdig. Helt utroligt. Og det er jo egentlig ulovligt i Japan, her, men jeg ham der, han er bandit her. Vi kender ikke ved ham. Så ved ikke ham. Hallo, prøv lige at lave nogle sjove moves eller ansigter. Det kan jeg. Jeg kan godt gøre sådan der, du ved. Kommando, ligesom når du siger frutlig. Ja, du ved. Så kan vi ikke frutte. Du skyder dig. Ja, gør ikke så. Nå. De tænker, what the fuck? Så what the Hvordan er man højere ham der? Nå, hvad så? Tak, du reddede mit liv. Ja, jeg ved det. Se, de gør det både her, og de gør det i receptionen. Prøv at se, der er her, der er køjfisk. Der er køjfisk. Den er 50 kr. værd, den Den her. er meget tyk. Hvis I mangler penge, så tager I bare den. No, we already took yesterday. Yes, we already had it. Se, hun ville sikre sig, at der var styr på det, og vi havde tjekket ind og sådan noget. Men det har vi styr på. Det var så meget. Se, igen, hun snakkede lige til os der. Og hun vil bare være sikker på, at vi er gode hænder. Og alt det bare spiller. Og nu skal vi lige se vores have. Vores fælles have. Hvordan den ser ud. Værsgo. Skal du ikke filme mig? Ja. Vandet her. Det kom af sig selv fra luften. Ja, fra luften. Træet her. I kan se, jo flere blade der er, jo længere har træet levet. Og det her, kan du se, der er mange af de der grønne. Det har levet i mange år, den her. Sund og rask træ. Normalt dengang, så mig og Henke leger gemmeleg herude. Og Jeg bliver aldrig fundet. vi har aldrig fundet, men det er fordi, det viste sig, at han løb ud fra gården, som er mod reglerne. De her blade her, de bliver trimmet hver søndag klokken 5. Der er sådan en gartner. Og han trimmer det med sådan med et sværd. Han er der. Ching, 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 ching. Og det er jo bare, det er vores have det her. Det er kun os, der bor her. Og det er os, der skal fodre dem og passe på dem. Så vi har rigtig mange. Det er ikke til salg det her. Vi kunne tjene, hvor mange millioner var det ham der, vores revisor han sagde nu? 3 millioner. 3 millioner. De her fisk her. Men vi sagde nej, fordi vi elsker de her. Fordi vi tænker ikke på penge. Penge går og kommer. Du ved, money don't buy happiness, memory. Men brødre er for evigt. Men brødre for evigt. Fordi vi føler, at når vi har den her butik sammen, så er det os og... jeg skal sige. Vi er gået fra hvad nu, besøgende til at eje det jo stadig besøg. De er meget smukke. Er der mere tilbage end det her, eller hvad? Ja. Lidt rundt om her, er det ikke det? Det her træ her, det har levet i... Det har levet siden... Det er fra Munkevinger, det. Det er det store træ fra Munkevinger. Så det ved I husker godt, dem der fra Munkevinger, I kender godt den der store træ, man altid legede på tæt ved skibet, hvor folk de pissede os ind i.
Den der træ, folk de har lagt tik og tage fat, og jeg ved ikke hvad. Du har pisset i det. Du har pisset i det. Ja, jeg pisser aldrig i det. Men det var så et godt minde, så jeg sagde til dem, hey, jeg skal have den her til Japan lige nu, her ved det her sted. Og det fik lov at Ole vise det. Jeg fik lov at vise, og Jan, og Jan og Lars, du ved. Nej, du ved det, Lars. Det er der ved det. Og lyserød strøm, der er der lyserød strøm, ikke? Og du ved ikke, hvem du er sådan dal derinde. Det der æderkop, den der... Nej, vi sidder der, mand. Det her er godt. Det er fordi, normalt, så vil vi gerne dræbe til, kan sige æderkop. Der er ikke nogen æderkop. Det var den store æderkop. Det er en af de farligste æderkopper. Spider-Man, han blev bidt af den der. Lad mig lige se, om jeg kan filme på min, og så zoomer jeg ind med der. Og det er en af de farligste i Japan. Får du et bid, 2 sekunder, du ligger nede på den der sø. Du ligger nede på den der sø der. Men du er ikke død endnu, fordi du kommer op igen. Du har superkræfter efter det. Hey, du kan lige prøve at vise, hvordan man viser Spider-Man. Vores kameramand, han kan lige prøve at blive bidt af den, så kan vi lige kisse, så han kan vise Spider-Man. Kameramand, kan du lige gå ind? Kan I se den der lille bro der? Broen til højre. Det er jo en bro, som er rigtig farlig. Den vipper rigtig meget. Så det er jo det, vi brugte vores kriger til at træne balance i. Og går det galt, så falder man ned i vandet og drukner. Okay, kommer vi igen. Den del der, I kan se lidt bagved det mørke. Rygterne siger, at det er en meget, meget farlig skov. Men der er ingen, der er gået derind, og så kommer levende ud derfra igen. Vi tør ikke engang. Det skal vi gøre. Der bagved, kan du huske der? Den er farlig skov, ingen tør at gå ind i, jo. Jo, det der var Bamse Kylling boede. Den er ligesom i hente med det Nørgaards legeplads. Med det Nørgaards legeplads, man tør aldrig gå derud bag i skoven, fordi det var så mørkt. Og folk, de kommer aldrig... Der bor pædofiler der. Jo, mand. Vi har et pensioniststed også, fordi vi tænker meget her på det gamle, at alle sammen skal være lige, og alle sammen skal have de samme rettigheder. Også gamle mennesker. Og gamle mennesker. Så I kan se, hvis du filmer lige til venstre, kameramand, så kan du se, de prøver at lære hende den gamle at spille patang. Det her, det er jo verdens tungeste sten. Den hedder The Rock. Og grunden til, at den hedder The Rock, det er fordi, at den er tung. Og hvem var ham der verdens kendte, der var på besøg her? Ham den stærke. The Rock. Hvad var det? The Rock? No, The Rock, ja. The Rock, wrestling The Rock. John, hvad hedder han? John hvad? Nej, John Cena. Johnson, hvad hedder han? The Rock, hvad hedder rigtigt? Dwayne Johnson. Ham der var her. Hans ryg, den kunne ikke mere. Prøv at løfte den. Nu har han både hospitalet, eller? Du er så klam, mand. Hvad prøver du? Kan du lige fortælle lidt om det her område herhen? Hvad for et område? Det er jo din del, du byggede. Det her, det er... Vi delte den op i 2. Man kalder den himmelske have, fordi det her, der er åben himmel ovenfor, så der kommer direkte sollys ned. Der kom så meget sollys, at de der blade, de brændte af. De er gående nu, men det er smukt om sommeren. Det her, efter The Rock har blevet flækket sin ryg, så tog han lige en tur derhen. Som du kan se, det er rum derhen, det gør. Kan du se det derhen? Han tog en tur derhen, og så lagde han sig ned, fordi han er så ondt i ryggen. Nå, det er ondt i ryggen. Men herhen, der har vi 2 fysioterapeuter. Vi har 2 fysioterapeuter herhen. De hjalp ham, så nu det virker. Jeg har glemt at fortælle om den her. Det er egentlig en kæmpe, stang. Men der er ingen, der har kunnet trække den op sådan her. Kameramand, vil du prøve, eller hvad? Prøv lige, så du kan trække den op, kameramand. Den er meget tung, den der. Se, vores kameramand, han... Nå, okay. Hey, vores kameramand kan heller ikke.
Ja, det er langt det. Nå, det er sin Chrome. Sin Kaum. Det er Tea House, og det her... Efter The Rock han lagde sig ned og fik rettet sin ryg op på en fysisk bøg, så gik han derhen og drak noget te. The Rock te. Teen, det bliver direkte brygget fra bjergene heroppe. Vi har hver dag 20 mennesker, der render op og henter det der te der. Og henter de friske blade. Så lige snart de kommer herned, så har vi 2 produktioner, som hakker de der blade og laver saften til teen, til grøn te. Så du helt rundt, eller hvad? Ja, det er en lampe fra 1600-tallet. 1603 var det ikke? Jeg ikke der, det var, jeg husker, det var 1603, det ikke? Jo, det er rigtigt. Det blev installeret den blev installeret i 1904. Så siden da, så har der bare været lyst om natten. Men det er jo vores have faktisk. Hvor mange kvadratmeter vi har her? Der er mere virker udforsket nu, men så går vi ind i den farlige skov. Ja, og det skal vi. Det vil vi ikke. Det vil vi ikke. Så vi har omkring 200-300 kvadratmeter. Hektar, ikke? Hektar. Jamen det var det, så nu vil vi gå på Det er værelset. vores have. Nu vil vi gå på værelset op til min søn. Se hvad han laver. Håber han har fået i søvn. Han er jo en lille dreng, så de skal jo have de der middagslure, ellers så vokser de jo ikke. Han har stoppet med at vokse for længe. Han drak minimælk, da han var lille. Hvad kalder man dem, der drikker minimælk? Hvad? Miniman. Og helt ude af det skal. Skal vi tage den der, det er Esbjerg, der tager højre. Det stinker han. Du går an, så kraftigt. Hvor røg han? Hvad har du lavet, min dreng? Jeg er lige skidt. Det er selvfølgelig han. Det stinker, fordi han er lige skidt, mand. Fuck, man. Jeg så... Okay, hvilket så det tog du? Du har et svar rigtigt her. Jeg tog den første. Rolig. Den første, det er Esbjergs toilet, okay? Ja. Det her... Toilet nummer 1, Esbjergs toilet. Fordi de sætter sig ikke ned, når de skider. Det her... Koldings toilet. Det er rent. Det er vores. Ja. Fordi her der er typisk tissepletter på brættet. Og vi gør ikke noget, og vi gør ikke Så køber det dit toilet, mand. Det er ikke dit toilet, køber det, Jo. Så hvad du? Hvad gør du? Det er vores toilet. Jeg trykker på den knap, der sprøjter vand. Ja, jeg tror, Jeg skal skide. Vil du skide, eller hvad? Nej, vi diller. Vil du skide, eller hvad? Hvad lader hvad? Hvordan, mand? Ud med dig! Ud med dig! Jeg skal skide. Hvorfor med det? Jeg skal skide. Okay, prøv lige. Okay. Jeg skal trække vejret. Okay. Du går derover. Du går hen til dit toilet. Prøv at fortælle lige din Esbjerg-marker, han skal gå derhen. Du skal derhen. Hvad laver I? Gud! Jamen, jeg skal skide. Det er vores toilet. Nej, det er vores toilet. Det er toilet. Jeg har skidt. 3 mand ind i dit toilet. Jeg laver 3 mand ind i dit toilet. Og så den bukser der. Hvad laver du? Hey. Det sprænger. Gud med dig. Jeg har 2 toiletter. Hvad skal jeg stresse om det? Koldings toilet. Gud skide med dig. Hvor er det bukser på? Vi har ikke givet at skide ham der.
Nå, hvad skal du Skid nu. Hvorfor er det helt væk? Lad være med at sige, det er helt væk. Vi har haft 4 senge, hvorfor skal vi bruge 2 senge? Bare put, du ved. Du sagde, du frøs op. Hvad er lejen? Jeg kan ikke tænde det rigtige lys. Hvad er Jeg lejen? kan tænde det rigtige lys. Hvad er lejen? Tænd det rigtige lys. Tænd den. Okay, hvad er lejen? Hvad er lejen? Hvad siger vi? Vi har 2 senge. Og det er en enmandsseng. Men man skal lægge sådan 2 og 2 sammen i den enmandsseng. Chance. Jeg troede, jeg skulle ligge ved siden af hinanden. Hvorfor siger nej? Hvorfor tænker jeg på lige pludselig? Jeg troede, Jeg er jo søn forstod den godt. Lad være med, at der så vi sådan dumme nu. jeg troede, man kommer til at ligge ved siden af hinanden. Ja, ved siden af. Nej, Det var det skal vi egen. sammen. Er I mærkeligt? Hvor siger du træner? Fuck det der. Jeg gider ikke. Jeg gider ikke. Vi gider heller ikke, vi gider heller ikke. Bare ren med det. Okay, hvad er lejen? Hvad er lejen? Hvad siger vi? Skal vi sove nu? Ja. Men klokken den er kun 4. Ja, kan du ikke tage det, der skulle jeg svare? Det er slur. Ja, giv mig den der, mand. Så er det luk. Søn bare mig og dig så. Søn bare mig og dig, nu når det var også, der forstod det. Eller skal vi bare stå sådan alle sammen? Du ved, vi står sådan... Vi har sådan hold ind alle sammen sådan der. Okay, men hvis du kigger der vej, der er du mindst. Der er du mindst. Højde, Ja, for sådan noget. Du kigger den her vej. Den her vej. Hvorfor der skal du holde? Nej, hende står her. Jeg kommer højde. Bagved også, foran os. Kig. Smil. Fuck, nogle vås, mand. Ej, det er faktisk godt. Ja, det var lige ikke godt. Ikke godt? Der er noget, mand. Kan vi ikke bare... Kan vi ikke løfte røg eller hænge, du ved? Hvad? Chancen, Kom, man, jeg så meget, jeg så vil ikke gøre. Vi løfter det. Kan I løfte ham først? Jeg går under ham, så... Okay. Ja, lad mig... Ved du hvad, Vejler? Ja, den er... Hallo, Tony! Tony, det er Tony, der kan løfte dig! Jeg skal bare lige have min hånd. Jeg tror, at Tony... Det er fucking tung om der, mand. Så Kom, vi vinder så. det kan bare være den anden vej, jo. Du kan ikke give mig den. Okay. Sådan, Alva. Jeg skal holde sådan her. Ja, se det siger du. Jeg skal hænge. Se, jeg kan ikke. Det er så ikke krig. Jamen, det er fordi, det er akavet at holde med det. Kom ikke. Eller se hvem frem, så ingen kan komme bagved. Jeg er sød. Jeg så kan lige bare gøre det, altså. Okay, sådan. Kast ham ned, altså. Kast ham ned. Så hvis ikke vi gør det godt. Jeg svarer på møller, gør jeg klar. Shit, man, derovre er mange, man. Vi er i de vilde gader nu her i Shinjuku. I dag skal vi ud og drikke og spise med Tommy og Linda. Fordi når vi rejser, Nu skal du all in. nej, men jeg er ikke samme livsstil som dig. Vlog update. Martin han er gået shop amok. Går her på Shibuyas gader. Love the club. We love the club. Vi befinder os i Yokohama. Solrig Yokohama. Ringene er slået for de døde. Det var sgu godt.